Once upon a time. Hvorfor snakker du engelsk? Hold kæft. Once upon a time in a land far, far away. Vil vi på i Vejle? Hold nu kæft, det er min voiceover. There was a very ugly girl. Men hun er jo ikke grim. Gå hjem. Jeg fortæller historien. Så, der var en gang... Ja, I forstår jo nok pointen. She just wanna laugh like a little girl. If you can't stop but take it slow, this little psychopath dynamo will hold you down till you drown in a crazy world. Hey! Frys! Det går ikke, der er nogen, der kigger på hende, den upopulære taber. Forfra! Ej, det var da typisk. Nå, videre til mig. Hvem er den skønne skabning? Vent. Det er mig. Ej, what? Ingen? Seriøst? Nå, vi spoler videre i historien. Skolen er ligegyldig, så til slutningen på dagen. Ved du, hvad jeg tænker på, Pia? Hvad tænker du på? Jeg tænker kostymer til festen fredag. Ja. Efter skole? Ja. Malte, når jeg står op, så er halvdelen af mit hår, det ligger. Okay, super. Så vi fik fri. Videre til mig. Hey piger, I kan bare gå i forvejen. Jeg har lige glemt noget. Okay. Hey! Så vi er nogle tøser, som tager ud til kostyme efter skole, og så tænkte jeg, kom du med? Ja. Super, så pak dine ting, så smutter vi nu. Tøser. Hej, skat. Den er perfekt. Jeg skulle så meget prøve. Kom. Så. Og det var så her min gode plan. Hvad snakker jeg om? Min geniale plan tog form i mit smukke, velformede hoved. Ej, prøv lige at se der. Ej, det kan man sgu. Du går med mig. Hvorfor tog du det billede af mig? Fordi du er en nobody, og jeg er en somebody. Og nobody burde ikke få mere opmærksomhed end en somebody. Jeg tror, vi var venner. Som om en nobody kan være venner med en somebody. Buhu, nu græder hun igen. Igen? Hvad mener du med igen? Du får det til at lyde, som om jeg græder hele tiden. Ja, dit tudefjæs. Altså, hør nu her. Du har lige totalt krænket mig. Så jeg har nok lidt ret til at være ked af det, ikke? Nej. Prøv selv at se. Selv dine veninder synes, det var forkert, det du gjorde. Der er ingen, der synes, der er noget, jeg gør forkert. Hvem er det, der står og trøster mig lige nu? Nå ja, det er din veninde. Nå, men jeg har faktisk overhovedet ikke tid til at stå og snakke her med dig. Jeg skal ud med mine rigtige venner. Ved du hvad? Fuck hende. Vi kommer igennem dagen. Det skal nok hjælpe dig.
Nå, og hvad kan man så lære af alt det her? Jo, aldrig tage imod fristelser fra kællinger og pæne piger.